Hej alle petrolheads, jeg er Wheelscoping 82, velkommen til anden del af Road to Gold, og igen ligesom sidst, der har vi altså slangen med på voicecom. Og vi skal altså have det hele med den klassiske start i Gran Turismo. Vælg en bil. Ja, ej, det skal også være en bil under 20.000, ikke? Det skal være true old style, hvor man startede med 20.000 credits. Vi tager sgu, vi tager Mustang. Suggested. PPP. Min er ikke i nærheden. Card settings. Detail settings. Og collector points 12 for en Mazda Demio. Hold da fast. Nå. Det virker. Vores første menu book. Ej, man skal også have de andre, eller hvad? Ej, stop. Jeg elsker, at man bliver bare totalt guidet, sådan hårdhændet rundt. Du kan bare ikke vælge en snot, mand. Du skal gå herhen, når jeg siger det. Okay. Ja, man skal næsten tro mig ikke at spille til sport, ikke? Ja. Ja, det samler alle op, det her spil. Nå. Ah, okay. Så jeg skal til Asian Oceanic for at... BB. Sunday Cup. Og der er no limit. Third place or higher. Og det er fint nok, at man kan vælge at lave nogle ting selv på banen, ikke? Et eller andet sted. Og vi starter jo altså lige, som I kan se, en lille smule stille ud her med et par Sunday Cup løb. Men derfra, der tager det altså også fat, for vi skal i gang med licenser. National B og National A. Og der er den der, first place. Vi tager mig sammen der. Og der var sgu et femte gear, det var unødvendigt, men jeg kan stadig ikke se, at der kommer noget op i fjerde, mand. Lige til væggen, boys. Så kommer han lige indenom der. Frækt. Okay, License Center. Så kører vi. Første plads i første hug, man. Konge, man. Lago Maggiore West. Nej, Center. Ja, det var den. Lige skulle tage mig lidt sammen. Jeg knipper den, man. Let's go. Ja, så går jeg i gang. Driving License B. Stop and go. Den kender man jo. Ranking board. Der må være rankings på. Ja, hold da kæft, der er mange, der har lavet det. Ja. Så ja, det er kun os, der har fortsat med det der musikpis, jo. Kom nu rundt med dig. For helvede. Snotbil. Der skærer han ind foran. Ah, det er smukt. Det er smukt. Han har ikke set sådan en talent siden The Maestro, han var ung, jo. Det er fandme sløj, mand. Det var for langsomt. Kom lige hjem. Kom nu, kom nu. Han kom skidt ud, han kom skidt ud. Kom så. Slipstream, mand. Og så ud igen. Farvel. Siger til dig. Slikker næsten Apex. Sådan. Completely stopped, Master Damio, man. Let's go. Det var lige godt nok til guld, man. Det var sjovt, ikke? Jeg tror aldrig, jeg kommer til at bruge den der Aqua S eller Fit Hybrid. Altså. Nej. Det er bare, man skal bare samle lort. Ja. Så er der en ny menu book. Og det er så bare at gå til license her. Super. Inden vi går i gang med menu book 2, som jo altså var
licenserne, ja, så skal vi lige have det, de helt store problemer highlightet her, for de her, det er fuldstændig random. Der er nogle penge, der er nogle ting til nogle bilerne, altså noget tuning, men det giver ikke rigtig nogen mening, hvordan det bliver uddelt. Jamen, det er jo også styrligt meget, man skal trykke. Ja. Fordi det hele går så hurtigt. Specielt i det der licenser, så er det bare videre til den næste, ikke? Oh, jeg tror, jeg får nogle støddæmpere fra min startticket til hvilken bil? Tuning card. High adjustable sports suspension. Volkswagen GTI. Så er det bare sådan en random bil, man får tuning til. Okay. Og jeg kan se, du ligger på 6. pladsen på min liste. Må jeg gerne snart prøve, tak. Hvad er det for en? Bare den allerførste. Åh, ja. Start breaking ting. Og så var det altså ikke længe inden frustrationerne for frit afløb her. Enjoy. Jeg kan godt mærke, at man er vant til at køre sådan lidt mere arkadeagtig og hurtige biler og gode bremser. Ja, bum, man. Guld første try, man. Det var flot, Thomas. Jeg parkerede lige med forhjulen inden. Det er som om, det stopper ikke rigtig tid. Ej, hvad er det, der sker? Vi kan slet ikke styre den bil. Ej, det burde da ikke være så svært. Kom op. Bum. Guld. Så er den, og kom nu. Nej. Ja, tak. Der må jeg være ærlig at tilstå. Det tog i hvert fald 10 forsøg, det der. Nej. Der må jeg bare være helt ærlig. Hold kæft, jeg kunne slet ikke... Det er der gik galt, der. Audi TT. Kender vi jo bare til UG og slangen, mand. Ja. Nok ikke i den bil, mand. Nej. Der var lige lidt der. Det er den sølv. Oh god. I'm failing. No! Okay, så den skulle ikke full throttle rundt i svinget. Fair and square. Shit. Oh, det kan den alligevel ikke. We try. Det må være okay, det der, hva? Og dog. Åh, oh, det er fint. Åh, jeg er selvfølgelig på Sekuba. Let's go. Kom nu. Det er pittitesser, det her, mand. Jeg skal have guld, sådan er det. It's the only thing that counts. Jeg tror snart, jeg slår de der fucking break zones af, mand. Det passer overhovedet ikke. Jo, hvis man vil køre til bronze, så passer det fint. Så jeg lige kan... Eller to fails. Okay, ja, super. Okay. Ej, var der sut en fucking ged, altså. Den der Nissan Fairlady Sept, der. Åh ja, ja, det er en bitch at køre. Fuck, mand. Der måtte jeg også lige bruge 2-3 forsøg. Hvad? Jeg har næsten ikke noget throttle på, mand. Sådan der, ja. Så er der fuld throttle, mand. Let's go. Og så Jeg tager. Nej, jeg søllede den. Hvordan? Jeg er spændt på, hvad du siger til den der bio. Der. Hvad fanden? Lancer cornering. Jeg tror, det er den, der kommer næst. Sådan der. Let's go, man. Let's go, cool. Pas det der, man. Det synes jeg i hvert fald mig. Lad os se, hvad den kan, den er. Okay, tydeligvis bremse måske lige en snart mere der, Thomas.
Det blev nok taget den bredeste mulige vinkel, den her. Hold da op, mand. Yikes. Men ja, Jesper, det eneste, der tæller her, det er guld og nothing. Så... Åh gud, det blev heller ikke på den her, kan jeg godt afsløre nu. Ej, der var en væg. Gold result, ja tak. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at bremse ovnen ned? Hvad fanden er der? Ah, nej! Det var lidt bedre. Op! Nej! Den var rettet op, spil, så skal du også kunne give gas, altså. Men det er seriøst, hver gang jeg går på gassen, jeg kan simpelthen ikke gå på gassen overhovedet. Så spinder den. Det er for sindssygt. Ej, hvor den belastende. Om det at den banker, det gør bare, at den er totalt ukontrollabel. Ej, nu får jeg den. Hey, jeg er nummer 1 på min på ranking på A1'er, den næste der selv. Ja, jeg kom til at gå videre til den næste. Men det skal jeg ikke, spillet vil have. Jeg skal gøre noget andet end at køre licens, så gør jeg det. Ej, man! 900 del. I første hug, man. Var jeg fra guld. På Lantern? Ja. Hvor kørt, man. Fucking hell, altså. Jeg tog bare ikke rigtig helt gå på gassen, ikke? Jeg kan helt finde ud af, hvor... Men den ikke også virustog, du skal sgu da bare kunne hakke lortet i, altså. Jo, men jeg kan spille. Bum! Nej! Nej! Nå, 400 del fra. Jeg troede lige, jeg havde den. Nå. Fucking hell. Nå. Sirocco. Dragon Trail Gardens, den kender vi. Åh, nu. Den æder jeg, den her nu. Nu er den... It's done, man. 13-5, mand. Nice. Den døde jeg altså lidt med. Det er... Og så derfra, så virker det faktisk ikke så meget, om du skal noget. Jo, så er der World Circuits og sådan noget. Okay. Fortsætter de samme regel. Men jeg fortsætter bare med licens. Ja, okay. Jeg tænker, jeg skulle tage og køre dem alle sammen, faktisk. Mere eller mindre. Bare... Oh shit, ja. Oh god, ej, den skrald den her. Ah, den var alligevel tæt på guld. Skodsirok. Fik du noget for at køre guld på dem alle sammen? Ja, du får en 2 biler i stedet for 1, tror jeg. Nogle fede biler, faktisk. Så fedt det nu kan være. Ja. I got it. Ja, tak. Okay. Let's fucking do this. Whoa. Kom nu rundt, tak. Åh, du var for meget. Ah, det ene dæk var stadig på køben. Det synes spillet ikke. Lige til det der med, hvor meget man skal bremse. Man skal virkelig have dem ned i fart i god tid. Kom rundt. Nej, du kan godt komme rundt der. Kom nu. Ej, dit sløvspetakel af en bil, mand. Hvad skulle den køres på? Åh, easy peasy, mand. Hvad sker der? Hvordan? Jeg er ikke engang på min egen top 10, mand. Det skal også bare overstås. 5.000? Hov.
the fuck? Fuck, jeg tabte meget fart i første sving. Nå, så vinder man Clio'en. For all... Ja, så får du en mere. Ja. Den er også fed. Altså, så har man lidt forskellige kører i forhold til de der løb, ikke? Jo, Man ikke behøver at køre i den der... ...næste der. Ja. Giver sådan noget godt. Ja, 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 ja. GTO Twin Turbo, mand. Ja, det er nam, nam, nam. I Passion Red. Det er frækst. Og det er jeg ikke. Det er den her, det her A1-sving på Sekuba, det er jeg bare ikke god til generelt. Det bliver spændende. Ja. Og det var en skød vinkel. Og så spinder den rundt. Nej, gør den ikke. Ah, guld første hug, mand. Let's go. Den er meget, den lyder næsten som sådan amerikaner. Den er sådan meget dyb. Kom rundt, kom rundt, kom rundt, kom rundt, kom rundt, kom rundt, kom rundt. Ja tak. Åh, det var for meget. Åh nej, det var for... Åh, den her bane, den kender jeg, så kan jeg så ikke lige huske i hvert fald. Cornering in the wet. Åh, oh, spændende. Okay, der var ikke... der var ikke noget... greb der. Åh, jeg er på Monza. Yeah. Og det er en fed grafik med det vand der, faktisk. Mm. Ej, der kunne godt holde mere på... Nå. Kom nu, Abarth. Slow ass. Oh, jeg skal have traction på i det vand der. Mm-hmm. Shit. Åh, jeg når det, jeg når det. Jeg tænker, at jeg skal rulle skøjlen igen, der. Nå, det var 4'eren, der var lidt nasty den her Civic her, eller? Ja, jeg havde svært ved at... Jeg ved ikke, om det var nasty, men jeg havde i hvert fald svært ved at få... få fart nok med ud af første sving. Resten var nemt. Det var bare lige det første. Ja, okay. Det er fucking fed bil. Jeg er glad for, at den er med. Civic-type er. Ja, for fanden. Åh, oh, fuck! Åh, oh, den føles underlig. Den her tog mig næsten 30 minutter. Ja, okay. Jeg fornemmer også, at man skal eddermame hurtigt rundt i svingene. Ja, det første sving. Altså resten, det er bare gasen i bunden. Det er kun det første sving, hvor du skal have paddle til det battle. Nå, det er så den første, jeg ikke får direkte guld på. Ja, okay. Fair nok. Okay, ja, ja, ja. Nej, okay. Nej, det var et lille strejf. Kom nu, spil. Åh, oh, det er BMW M3. Ej, jeg nej, jeg tager tid i netkøben, måske ikke. Og Catalunya. Yes, yes. Åh, kom væk fra væggen, væk fra væggen, kom nu! Kan jeg huske Catalunya, kan jeg huske Catalunya? Kan du godt, kan du godt, kan du godt, kan du godt. Yes! Åh, oh, jeg kørte 29.7.97. Det kunne ikke være meget tættere på. Nu er det spag in the wet. Puh, ja, den var rimelig nær. Men det var meget sjovt bare lige hurtigt at køre den, og lige at prøve. Du ligger også i toppen, kan jeg se. På min? Ja. Okay. Ja. Det gør jeg. Nej, ja. Det kan du nok forstå, ikke? Ja, det er mega sejt. Og man kan se, det ligger lige ud af ved den hvide stribe der ved vandet og sådan noget. Okay. Nej, du har ikke lyst til at dreje, siger du? Nej, okay, det kan jeg godt fornemme. Nej, præcis. Det var også den oplevelse, jeg havde. Jeg fortsatte bare, blip. Så stopper vi bare med det, så. Ej, den er forfærdelig, den der BMW-licens der. Oj. Den er egentlig ikke så besværlig, men hold nu op. Dår bil at køre, man. Hvorfor er det også Comfort Softdæk, der sidder på det her lort?
Budapest, altså, hvad er det for noget? Hvad er det for en måde at torturere folk på, altså? Gider det ikke, jo, så er det sådan noget en for sjov aften, mens man sidder og drikker, eller sådan et eller andet, ikke? Nej, jeg skulle bare rundt i svinget. Er det stadig wedding, eller hvad? Ja. nej, mand. Det kan jeg da ikke, kan jeg godt mærke. Sat du traction på, fordi nu har jeg sat min på træ? Ja. Det tror jeg, 100%. Shit, noget lort, mand. Martin siger også, at M3 i regn på Autopolis, den er også rigtig, rigtig hyggelig. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det her rally her, hvor meget hvor man corner cut og sådan noget. Er der penalties på noget af det, fordi... Jamen, det er også det føle, altså... Det har jo aldrig følt det som at køre rally. Aldrig nogensinde. I Gran Turismo-spil, altså. Skal jeg give mig Sky? Okay, fanden. Brems lidt før. Kom. Helvede, mand. Ej, det er jeg bange for, at det kommer til at tage lidt for lang tid med den her. Jeg er bare ikke særlig god til det her rally shit her. Hvor er du ikke godt. Han gik videre til... Wow. Han gik meget hurtigt videre til Sunday Cup og sådan noget. Fuck mig, man! Du kan godt køre igennem her uden at spinde. Det kan... Jamen, det er jo skørt. Jeg kan slet ikke komme. Den der Honda, den er jo virkelig kælling, man. De første på vej ud, man. Er det den gamle NSX'er, eller er det en af de nye? Jeg mener de gamle, sådan som jeg lige ser det. Shit. Når er det? Nej, det gør jeg ikke. Den er fra 92. Ej, hvor jeg langt fra. Jeg fik bronze, mand. Nu må jeg give for meget gas. Ikke for meget gas. Så gør jeg alligevel for meget gas. Sådan. Nu er den der. Nej. Så kunne jeg... Stop nu, jeg havde to dæk inde på, mand. Det er ikke min bedste ven, det her Honda-ting her. Hvad var det for en Troels, du kun kunne klare med Traction 3? Altså, jeg gjorde det med den der med vandet før. Ellers så var jeg ikke kommet igennem det 100. Er den bedre? Er den bedre? Nej! Hvis nu jeg prøver at være en lille smule fokuseret. Det er nu færre, mand! Spasserbil. Ej, jeg tror, jeg er den eneste, der kæmper. Ja, det er, de er da fucker svære, altså. Sådan, cool. Alt er jo oversteery as fuck. Ej. Hvad skal jeg have lortedæk, altså? Jeg skammer mig ikke, jeg bruger traction control nu. ja, det jeg forstår det. Den der Honda, den er bare vanvittig. Hvorfor? Okay, er det meningen, banen skal være våd, eller hvordan? Ja. Nå, men ikke her, mand. Det er på Catalunya? Fuck, mand! Er I BMW? Ja? Ja, lidt, tror jeg, det er meningen. Den er i hvert fald slippery. Men der er ikke noget, fugt derude eller noget? Jamen, den er forfærdelig at køre rundt i det sidste sving der. Det lange, hurtige. Ja, lige nu skal jeg da lige have den igennem de første chikane-agtige ting, uden at den spinder af helvede til. Jeg kan slet ikke gå på gassen. Hvor er den sindssyg! Fucking lortebil, mand! Kom nu! Kør frem! Ej, det når jeg jo ikke. Jeg er jo slet ikke i nærheden. Jeg er næsten en sekund fra, mand. Den... Jeg bliver sindssygt, hvis du bare tager den i one take. det tror jeg ikke, jeg gør. Ja, en tror jeg havde. Så fik jeg coastet rimelig meget igennem det sidste sving. Det var der, problemet var, synes jeg. Det har givet for tid. Der skal køres ud i gearne, den Honda der, kan jeg så godt sige. Lille tip. Ja. Quick tip, quickie. Åh,
Jeg forstår ikke, hvordan jeg er kommet så hurtigt afsted. Nu er den der, nu er den der, nu er den der. Jabui! Oh my god. Jeg skal ud og øve en smøg nu. Den Honda her. Det glæder jeg mig godt nok til, hvad du, du har det med. Og ja, det er en gammel NSX'eren. Hvad for der? NSX? 1 i traction og 2 gear i hårnålen. Siger Martin. Jeg prøver 2 gear. Jeg prøver virkelig 2 gear, men jeg føler bare ikke, at jeg kan få den rundt i 2 gear. Jeg har lige nok det der tanke, har jeg tænkt. Ja. Nej, nu når jeg til rallyen. Yeah! Og det er tundraen. Ja, selvfølgelig er det det. Ja. Hvorfor skulle man køre noget andet på en rallybane? Det kan jeg godt se. Shit. Okay. Er du ikke sådan en fjulstrukket bil? Kom nu, mand. Skal jeg? Let's go. Nej, jeg er jo langt efter. Hvad fanden? Yep. Shit. Jeg havde sådan en følelse af, at det var sådan okay. Altså, 1,2 sekunder efter. What? Oh, okay. Nå, ja. Fair nok da. Så den skal bare have bundgas. Ja. Check. I got it now, game. Ja. Der hvor du finder mest fart, det er faktisk andet sving, venstre svinget. Ja. Det er der, du skal finde meget tid, vil jeg sige. Har den nu? Nej! Ja. Så vi hører om at holde den sådan nogenlunde. Okay, det var dumt det der, Thomas. Det var ret dumt. Og dog. Var det det? Nej. Haha! Har du den? Ja, guld, mand. 19-3. Sådan. Og den har fået mega gode anmeldelser. Så. Skal vi spise inden, eller hvad? Nej, jeg tror, vi spiser lidt bagefter. Så. Mm. Men det bliver nok bare noget kebabværk eller sådan noget, kunne jeg forestille mig. Okay, ja. Jeg skulle lige til at sige, kunne det ikke være sjovt, hvis jeg bare nailede den first try, så spinder jeg lige efter, jeg havde tænkt det. Okay. Fair enough, Honda. If you wanna play like that, we play like that. Like that. Ja, lad det sætte mig. Lad os se, vi har guld inden for. Ej, 13-3. 13? Der er sludder, 17-3. Ellers så var det rimelig hurtigt. Jeg har kørt 17-1-5-7. Åh, kremt. Prøv lige med en i traction. Jeg svinger mig selv til at køre i andet gear. Men jeg har... på det... Jeg har... Kør ud af banen med dig. Okay, ja. Smokke. Kom nu. Så skyder den bare. Ja. Er det der lille kink, eller det der lille højre der op mod hårnålen, den er sådan lidt dum. Nu prøver jeg lige at bremse lidt bedre tid. Jeg tror, den er god, den her. Yeah, baby! 16-9, mand! Fuck dig, man. 16-9. Ja, 16-9-07, man. Jeg ved faktisk ikke, om det var hurtigere end dig. Det kan jeg heller ikke huske nu. Det var, jeg kørte 16-9 eller noget. Jamen, så kan vi opleve Supraen samtidig. Ja. Det er final exam. Ja. Hvor skal vi køre hen? Autopolis? Yes. Den kender vi. Ja. Du må have en traction på, bare lige til at starte med. Racing the Lions. Skal se, hvor fanden er målet han? Er det på den anden side af hårnålen, så? Ja, det er det. Jeg har kørt langsomt rundt, mand. Jeg føler den bare rundt. Jeg forventer hele tiden, den skrider væk fra mig. Jeg klarede ikke første sving. Jeg røg. Nej, jeg var et halvt sekund fra. Ja, okay.
Ja, misundelig. Er det godt? Det er mega godt, Nick. Wow, okay, du skal ikke få græs på dækket til gengæld, fordi så flyver den. Bitch. Så. Nej, det var for tidligt. Nej, det var for tidligt, Thomas. Nej! Ah, 29.6. Det kan jeg nok gøre bedre. Ja, jeg kørte 29.5 i første hug, ikke? Så det er sådan... Det er sådan meget eneste der. Det er lige det med at vente lige præcis længe nok til at gå på gas, når du kommer ud af det sidste sving. Kom nu! Nej, 29.2! Den kunne potentielt godt være en svær en, den her. Ja, nu er lidt bedre vinkel, det der, Thomas. Lad være med at spænde af. Åh, 29.1. Nej. So close. Ja, and yet so far away. Ja, jeg tror, jeg tager den nu. Jeg får styr på det nogenlunde nu. Ja, jeg har den også nu. Yeah, baby. 28.778. Den gav 8.000 credits, mand. Nice. Mm. Ja, tak. Sådan. 28. Det må være godt nok. National A license acquired. Boom! Boom. Giv mig nogle biler. Ja, tak. Giv mig nogle biler. Kom. Ja, hvad får vi? Jeg håbede på Scirocco'en, mand. Mm. Fedt. Pure white. Ja. Ja. Ikke en sætning, man skal sige de forkerte steder. Nu kommer jeg til. Ja. Stolen Garage. Hvad er det? Hvad er det? Superhav. Åh, det er den der BRZ der. Ja. Den er altså med EFI omkring. Den siger mig bare ikke rigtig noget. Hvis jeg så vil vi altså lige berøre en lille smule på alle de her licenser, som er noget af det, der nok lige kan trække en lille smule frustration og ejerskab frem i undertegnet. Hvis I kunne lide videoen, smag like-knap ind, måske endda subscribe for mere Gran Turismo 7 content i fremtiden.